Hej, velkommen til Miniskolen. Jeg vil lige kort fortælle, hvad Miniskolen er for noget, sådan så I ligesom ved, hvem jeg er, og ja, hvad er det for noget. Miniskolen er et lille undervisningsmiljø, som ligger i Skæring, i den nordlige del af Aarhus. Der kommer elever til undervisning hver dag, og de får enten hjælp i forhold til matematik eller til læsning. Ja. Så vil jeg lige fortælle lidt om, hvem jeg er. Jeg hedder Karla, og jeg er læreruddannet og har været det siden 1996. Så det er næsten 30 år siden, jeg blev uddannet. Og ja, jeg har arbejdet både på folkeskoler og specialskoler, og i 2015, der startede jeg så ligesom Miniskolen op. Stille og roligt. Og det har jeg ikke fortrudt. Det er simpelthen bare det bedste, jeg har gjort. Jeg har søde og rare, glade børn og forældre, der kommer her hos mig. Ja, og så får de jo enten hjælp i enten dansk eller matematik. Jeg har også elever, der kommer sammen med deres forældre, så er det faktisk forældrene, jeg underviser, og så skal de så gå hjem og undervise deres barn. Og så har jeg også egenundervisning med nogle få elever. Ja, så det er sådan, hvad Miniskolen ligesom er. Så har jeg også, igennem alle de år, hvor jeg har været lærer, så har jeg selvfølgelig lavet en masse materialer. Og dem vil jeg jo rigtig gerne dele ud med, og håber, at jeg kan hjælpe andre med de her materialer, så de kan hjælpe deres børn. Så der er 2 måder, man ligesom kan få de her materialer. Hvis det er, at man har brug for nogle områder, en lille del, jamen så kan man finde det, for eksempel hvis det er, at man har brug for plus eller minus i matematik, eller konsonantklynger, nutidsære, eller hvad det nu end er. Så kan man gå ind og finde specifikt omkring det. Så har jeg også lavet nogle selvhjælpskurser. Det er så mere et helt forløb, hvis det er, at barnet har brug for, altså hvis barnet har problemer i et stort område, jamen så kan man få sådan et helt forløb, som man så får hjælp både igennem vejledning, noget video er der, og der er selvfølgelig opgaver, masser af opgaver, spil, ja, så man ligesom får hjælp til et helt forløb. Og det er selvfølgelig billigere, end hvis det er, at man skal ind og hente små dele hele tiden. Så det må man ligesom vurdere, hvad det er, man har brug for. Ja, det var sådan lige lidt kort omkring, hvad den her hjemmeside den går ud på, og jeg håber, at jeg kan hjælpe jer. I er i hvert fald meget velkommen til at kontakte mig, hvis det er, at I har brug for noget sparring, eller hvad det er for hvor ens barn ligesom befinder sig, eller hvad det er, barnet har brug for, så vil jeg meget gerne hjælpe jer, hvis det er, jeg kan det. Ja, det var lidt fra mig nu, så jeg håber, at vi ses, ellers så må I have en rigtig god dag.